Og så byder vi velkommen til Carl Jørgensen, der vil tale om, hvordan man driver studiegrupper i det tredje testament. Velkommen. Tak. Jeg skulle sige lidt om at drive studiegrupper om det tredje testamente. Og jeg kommer til at tænke på det, Martinus sagde i sin 90-års fødselsdagstale. Der sagde han jo netop, at hans værk er frit, lige så frit som solen på himlen. Og det står frit for enhver at danne studiegrupper, og danne studiegrupper hjemme i jeres hjem, som han sagde. Og bare man holder det inden for analyserne. Og det er jo sådan ligesom det, der også har været retningslinjerne for det, vi har gjort i vores gruppe, det er, at vi koncentrerer os om Martinus' værk, om det tredje testamente, og så hvis der er nogen, der har lyst til at beskæftige sig med noget andet, så kan de lave en temaaften om det på et andet tidspunkt. Og så er der også en anden ting, vi har lagt vægt på, og det er, at hvis der er nogle aktiviteter i byen i forvejen, og det er der jo i Odense, hvor vores studiegruppe er, jamen så skal man så vidt muligt støtte op om det. Hvis der for eksempel er nogle foredrag, så skal man ikke sabotere det ved at holde noget på de samme aften. Så samarbejder man om at lægge det på nogle dage, hvor det ikke kommer i konflikt med de andre arrangementer. Jan var inde på indledningsvis, der er kommet nogle nye grupper her de senere år, og det er jo også blevet nemmere på den måde, at bøgerne er blevet frit tilgængelige, og der er lavet hæfter, som er gratis, og der er blevet lavet folder også, hvor man har symbolerne med. Nu har vi også symbolerne med her i baggrunden. Og vi har en struktur i vores gruppe, hvor vi mødes hver mandag aften. Og hver anden mandag aften, der arbejder vi med bogen Logik. Og det har vi valgt, fordi det var den, Martinus i sin tid selv skrev som et introduktionsbog til hovedværket, altså til livets bog. Men det er jo individuelt, hvad man kunne tænke sig at starte med. Nogle de starter med en af småbøgerne, og nogle starter med symbolværket Det evige verdensbillede. Men vi enede sig altså om at starte med logik, og vi arbejder med logik hver anden mandag, og hver anden mandag, der gennemgår vi så et af symbolerne. Og nu har vi været i gang i halvanden års tid omtrent, og der er også nogle af de andre i gruppen, som har mod på at fremlægge et symbol. Og mange oplever jo, at det er en fin måde at komme i dybden med analyserne. Altså når man får mulighed for at fremlægge for andre, så skærper det jo måske ens evne til at tilegne sig stoffer, fordi man ved, at man skal fremlægge det på den bedst mulige måde, som man nu formår at gøre det for de andre i gruppen. Og med hensyn til hvordan vi mødes, jamen vi mødes jo så i et privat hjem, og der er også nogen, som mødes i offentligt regi. Altså der er jo for eksempel på bibliotekerne, der kan man jo tit få et lokale stillet gratis til rådighed, eller som her i huset, et andet offentligt lokale, hvor der er gratis adgang. Og vi praktiserer gaveprincippet på den måde, at den pågældende vært skal jo ikke have noget for det, men altså vi har alligevel bidraget på forskellige måder. For eksempel så har vi jo fået foræret et eksemplar af Kurt Christiansens biografi, og der valgte de enkelte medlemmer i studiegruppen så at donere pengene til, altså det den sædvanligvis koster, at donere pengene til verden, sådan at man på den måde støtter op om den person, der nu er vært for arrangementet. Og jeg kan da kun anbefale, at man starter grupper op rundt omkring, hvor der er interesse for det. Mange begynder jo, som jeg selv også i sin tid begyndte, da jeg begyndte at læse Martinus' åndsvidenskab, så læser man jo typisk alene, og når man så har studeret det et stykke tid, så synes man, det kunne være spændende at mødes med andre, som også har det, som
som livsfundament bliver det jo på et tidspunkt, og så kan man på den måde berige hinanden, og måske dem, der har studeret det længere, de kan vejlede det nye. Der er jo typisk mange spørgsmål, når man begynder at sætte sig ind i de her ting. Mange nye ord og begreber, man gerne vil have belyst. Det er jo et helt nyt verdensbillede, man får præsenteret. Så det var sådan lidt om studiegrupper. Og så havde jeg egentlig tænkt mig her til sidst at læse et lille stykke fra den bog, vi har fået delt ud her, der hedder Omkring min missions fødsel. Og det er jo faktisk den eneste bog, hvor Martinus skriver om sig selv. Han var jo som Rolf var inde på meget beskeden og tilbageholdende. Det var hans mission og hans værk, der var det vigtige. Men nu fejrer vi jo i dag årsdagen for hans kosmiske indvielse, så derfor så har jeg så valgt at læse lidt op her fra kapitel 16. Et Kristusvæsen i blændende solstof. Efter anvisningen i den lånte bog, forsøgte jeg en aftenstund at meditere over begrebet Gud. Og pludselig, uden ret at ane hvorledes, befandt jeg mig i en tilstand, hvor det forekom mig, at jeg var stedet over for noget umådeligt ophøjet. Et ganske lille lysende punkt kom til syne i det fjerne. Et øjeblik var det forsvundet, men i næste sekund var det atter synligt. Men der var kommet meget nærmere. Jeg kunne nu se, at lyset hidhørte fra et kristuslignende væsen. Visse detaljer fremtrådte i blændende hvidt lys med blå detaljer. Lyset var så intenst og levende, at det mindede mig om de stjernekastere, man anvender ved juletræerne. Kun var åbenbaringens stjerner noget meget mindre, men til gengæld umådeligt meget talrigere. Der indtrådte atter en pause, hvor jeg ligesom befandt mig i mørke, men så oplyste skikkelsen atter plateauet. Jeg så lige ind i en skikkelse af ild. Et kristusvæsen af blændende solskin bevægede sig nu med armene løftet som til omfavnelse lige hen imod mig. Jeg var fuldstændig lammet. Uden at kunne afstedkomme selv den mindste lille bevægelse, stirrede jeg lige ind i det strålende væsens bælteregion. Den nu var lige ud for og på højde med mine øjne. Men skikkelsen fortsatte sin bevægelse fremad, og i det næste øjeblik gik den lige ind i mit eget kød og blod. En vidunderlig ophøjet følelse betog mig. Lammelsen var forbi. Det guddommelige lys, der således havde taget bolig i mig, gav mig evne til at se ud over verden. Og se kontinenter og have, byer og lande, bjerge og dale, lå badet i lyset fra mit eget indre. I det hvide lys blev jorden forvandlet til Guds rige. Den guddommelige oplevelse var forbi. Jeg havde atter for mig min fysiske virkelighed, mit værelses detaljer, min positions ringhed, men Guds rige lyste og funklede stadig i min hjerne og i mine nerver. Tak. Jeg tror bare, vi måske skal sige, at det er til 10 minutter over i stedet for. Det er om 20 minutter. Skal vi gøre det? Ja. 10 minutter over mødes vi igen. Ja. I kan strække benene, eller I kan på siden, eller I kan gå lidt rundt, ikke? Til 10 minutter over.